Jeg er i Sverige, og jeg skal sådan tisse. Så jeg måtte jo hellere gå på toilette. Hvad siger I så? Her er lukket. Men man bliver ikke så længe. Det gør man ikke. Men en udsigt, der er sket at lige se, når man sidder herinde. Hvad siger I så? Sådan ser jeg toilettet ud i Sverige. I hvert fald lige her. Ja. Jeg må hellere lukke døren igen. Oh. Men jeg kan fortælle, der er også et rigtigt toilet med træk og slip inde i huset. Men jeg vil lige vise jer, at der er altså. Se. Og så står der toilet på døren. Det er da sejt. Det er det da. Og hvis man har brug for det, så kan man sidde i fred og ro herude, og så lytte til fuglekvider om morgenen og alt muligt. Men det har jeg ikke brug for. Jeg tager fuglekvideren her, når den er her. Men jeg vil da bare lige vise jer et svensk lokum. Er det ikke sejt? Jeg synes, det er så sejt. Så det bliver jeg nødt til. Hej hej!